Hey, jeg hedder Jesper. Jeg er meget interesseret i, hvad der sker med min krop, når jeg spiser og træner optimalt. Og det har jeg valgt at dokumentere det næste års tid. Og det kalder jeg for Lifehack 365. Og i dag der er vi nået til afsnit nummer 10. De af jer, som har set afsnit 2 omkring min morgenrutine, ved jo godt, hvordan jeg starter mine morgener, sådan lidt omkring klokken 5, og der er noget vejrtrækningsøvelser og nogle ting. Jeg skriver nogle bøger, jeg læser lidt og drikker noget dejlig æblecider, og også en meget dejlig glas matcha-te. Men når den morgenrutine er overstået, så begynder familien også så småt at vågne, og så skal vi jo til at have morgenmad. Morgenmad for mig er det vigtigste måltid om dagen. Hvis jeg ikke får noget godt at spise om morgenen, jamen så starter det hele for mig kropsmæssigt bare lidt forkert. Hvad spiser du egentlig til morgenmad? Jeg har prøvet mange forskellige ting over årene, og jeg har efterhånden fundet ud af, hvad der er godt og hvad der er skidt for mig. Mit favorit morgenmåltid er måske også det kedeligste af alle dem, jeg har prøvet. Men bare fordi det er det kedeligste, er det ikke nødvendigvis det ringeste. Jeg tror faktisk på, at det er det bedste. Og det, jeg spiser til morgenmad, det er havregryn. Hvad ellers? Grunden til, at jeg spiser havregryn, det er fordi, at havregryn blandt andet er med til at stabilisere ens blodsukker. Og det vil sige, at når det ligger forholdsvis stabil efter et måltid havregryn, så har man heller ikke en tendens til at have lyst til søde sager. Man er mæt af en ordentlig omgang af havregryn. Det kan sagtens strække sig til langt op af formiddagen og til nogen faktisk helt til frokost. Da jeg tilbage i 2013 første gang prøvede at spise plantebaseret kost, der var en af de største udfordringer for mig mælk. Hvordan kunne jeg erstatte mælk med noget andet? Jeg drak jo en hel del mælk. Jeg drak mælk til min morgenmad. En gang imellem fik jeg et glas mælk. Jeg brugte mælk i mine proteinshakes, jeg brugte mælk til smoothie osv. osv. Så jeg tænkte, hvad er alternativet? På daværende tidspunkt, der var der sojamælk på de forskellige hylder, supermarkedhylder, i hvert fald i det nærområde, hvor jeg boede i. Men jeg synes ikke, at sojamælk det smagte alt for godt. Men så tog jeg til Tyskland. Og nede i Tyskland, der fandt jeg to fantastiske indkøbssteder, som jeg stadigvæk besøger jer til. Det ene, det er noget, der hedder Dens Biomarked, og det er et helt supermarked fyldt med de lækreste biologiske varer. Det kan jeg virkelig anbefale. Jeg smider et link til Dens Biomarked i filmen herunder. Og det andet, som mange af jer sikkert kender, det er City Grossmarkt. Og i City Grossmarkt, der havde de på daværende tidspunkt en stor biologisk afdeling. Den er blevet større i dag, og der er faktisk også kommet en vegansk afdeling, hvor man kan få en masse lækre produkter, også til fornuftige priser. Og en af de ting, jeg fandt ud af dernede, det var, at udover de havde sojavariationen, så havde de rismælk, de havde mandelmælk, de havde kokosmælk, de havde mange forskellige variationer. Og der fandt jeg faktisk løsningen på min morgenmadsudfordring. Hvis du nu er en af dem, der spiser havregryn, og du putter mælk i din havregryn, hvad smager mælken så, og så er efter et minuts tid? Havre. Og der fandt jeg ud af, jamen selvfølgelig, det er da løsningen. Det er da svaret på min udfordring. Og her er den igen, min gode ven, havredrikken. Så når jeg spiser morgenmad om morgenen, så spiser jeg havregryn, og så putter jeg den her havredrik i, spiser det lidt op med lidt æble, lidt banan og lidt mandler og nød eller noget ovenpå, for ligesom at give den her havregryn en lidt mere spændende smag. Og da jeg fandt ud af, at der fandtes den her havredrik, at jeg forholdsvis simpelt kunne erstatte den her skummet mælk, fordi nu har jeg jo fundet, eller nu fandt jeg på daværende tidspunkt et fantastisk alternativ til den her mælk, nemlig havredrikken. Og som sagt, så smager havredrik af akkurat det samme som normal mælk, når mælken den har lagt i din havregryn i et minuts tid. Hvad spiser du til morgenmad? Spiser du også havregryn? Og var du klar over, at man kunne få havredrik i stedet for normal mælk i den, og det smager akkurat det samme? Eller spiser du noget fuldstændig andet? Del gerne din opskrift i kommentarsporet herunder, fordi at på et eller andet tidspunkt, så kan det også være, at jeg bliver træt af havregryn. Måske er andre træt af havregryn allerede i forvejen, og så kan vi jo den vej igennem være med til at udvikle nye og fantastiske morgenmadsvariationer sammen.
Tusind tak, fordi du lyttede med. Vi høres ved i morgen igen. Fortsæt god aften.